også for mig. Hvor siger du, vi lå jo i Herning i min tid som sergeant. Der var ingen, der hundsede med far. Vi gravede og gravede og gravede igen. Det var her, vi lærte at forsvare. Det var her, vi lærte at forsvare. Som du kan få hovedets fat. Rød hår og flændingens hjælp. Og bruger penge på pjat. Jeg er altid godt med spil banjo. Jeg læser til første violin. Jeg skal selv bestrække stole væk og væk. Jeg prøver at gøre os til grin. Vi lå i Herning i min tid som sergeant. Der var ingen, der hundsede med far. Vi gravede og gravede og gravede igen. Det var her, vi lærte at forsvare. Hvor siger du, vi lå i Herning i min tid som sergeant. Der var ingen, der hundsede med far. Vi gravede og gravede og gravede igen. Det var her, vi lærte at forsvare. Det var her, vi lærte at forsvare. Det var her, vi lærte at forsvare. Forstår du, skat? Du var hernede i Dallas, Texas, Herning, vi lærte at forsvare. Forstår du, det var hernede, vi havde en meget dygtig mand, der lige pludselig blev forskningsminister. Han var faktisk oprindeligt bare kafeteriebestyrer ude i Vestcenter, men lige pludselig. På samme måde som ham der venstrepolitikeren nede fra Sønderjylland, ham med det der ansigt, der ser ud til ikke at have udviklet sig siden han var 4 år gammel. I ved nok ham der bestemt ikke blev valgt ind ved det sidste valg, og lige pludselig forsvarsminister. Den her by, forstår en meget dygtig forskningsminister. Den forskningsminister, han nævnte mig en meget syg veninde. Der var hjerneforsker. Han sagde til hende, hør her, Peter. Nu går du hen bag en masse center, og hen bag en masse center, så fanger du 4 rotter og åbner hovederne på dem, og kigger på deres hjerne. Og bagefter så tager du ned til Spanien, ned til en lille måby, hvor de engang har kloakanlæg. Det er den vigtigste grund til, at jeg er i showbiz, det er fordi jeg altid har ønsket at få lov til at søge kloakanlæg. Så åbner du hovedet på rotterne ned i Spanien, så sammenligner du, og nu skal du bare høre, hvad det skal. Hun fandt ud af en ting. Det var, at højre hjernehalvdel ved rotterne her i Herning, dem hun har fanget ude bagved Mestercellen, deres kafeteria, fungerer faktisk sådan, at de var cirka et kvart sekund hurtigere end de der rotter nede fra Spanien. Det jeg vil sige med det er, hernede vi lærte, hernede vi lærte. Det jeg vil sige med det, med det skat, det er, at hvis jeg kommer til at række dig en lussing om øjeblik, så er det ikke fars højre hånd, der er ondskabsfuld, så det er fars venstre hjerne, det er halvdel, der bare fungerer lidt hurtigt, og vi kan mange andre steder.